Goddag og velkommen til Troll.dk. Og som I ved, eller måske ikke ved, så har jeg fødselsdag! Ja, okay. Ja. Og jeg har fået sådan en Evertones ur. Af mig. Så jo nogen hvad. Og så et gevær. Et hardball-gevær. En småchat og rigtig mange monies. Magasiner her. Rigtig mange penge. Og så får jeg også en hel del gaver på søndag. På søndag. Og jeg har haft klassen med hjem i dag. Som helt vildt rigtig virkelig meget gerne vil være med. Og jeg tror faktisk, jeg har en video om det. Jeg tror faktisk. Jeg ved det ikke. Men det kan være, at vi lige klipper den ind. Ja, det finder jeg jo lige ud af senere. Jo. Men hvis den er, så kommer der lige lidt space til den. Her. Jo. Velkommen til Troll.dk. Og vi har nogle tabere med i studiet, fordi jeg er fødselsdag. Ja. Hej sammen, jeg er studerende i USA her. Og jeg sidder på gulvet, jeg ved Sorry. Nu ødelægger faktisk glas, og det er ikke engang mit. Fuck, jeg begynder at bytte det til mit eget. I kan nok holde en. Sorry about that. Sådan der. Kæft, kameraet er svært, hvis det er skarpt på det der. Ja, nu gik de ind. Og der var Kan man zoome på sådan en her? nej. Den kan de ikke zoome på. Men du kan godt være på Moonmaker, hvis det er. Ja, det gør vi. Vi laver pølser på Moonmaker. Pølser i kommunen, eller hvad sagde du? Ja. Vi laver pølser i Og kommunen. jeg har fødselsdag i dag, og det er ulægeligt, fordi jeg har fødselsdag. Nu filmer vi jo all around the studio. All around the world. Oh, what you make by Justin Bieber. Og that moves there. Okay, min egen. Min egen myg. Det går. Chills. De kommer automatisk hjem. Det kan jeg ikke. Eller den går. Okay, Signe, vi skal lave en video. Vi laver en video, Signe. Nu ved jeg, hvem vi er. Vi er... Det skal det bare Jacob i. Og nu vil de der to tabere gerne sige farvel. Laura, kan de... Vil I sige farvel til Troll.dk? Hej, Troll.dk. Hej, Troll.dk. Vi vil godt lave en video. Vi er fans. De er faktisk færdige med at Vi lave har ikke en videoerne. YouTube-kanal. Hej. Hej. Du er altså nu sidst. Ja, Og hvis den så ikke var der, så er det lige mig. Lige mig. og vores mor og far er i gang med at lave noget sejl. Noget godt mad. Ja. De har Hey, lavet... vi kunne lige lave en lille rive. Revive. Fuck det. Det er sådan, hvor man skyder med den. Åbner bare vinduet. Lige mig. Åbner bare vinduet. Hold du lige... Lige mig. Skal jeg lige... Skal jeg? Lige mig. Lige mig. For sådan lige... Kan de se det? Hold. Kan verden se det? Det var vinduet. Kan du filme herfra, så skyder jeg ned i græs? Nej, græs. Nej, i græs. Og så kan man godt se det. Ja, det tror jeg. Skal lige tænke på, at der er ikke lige kugle i. Så. Ja. Prøv så her. Der Sådan er der. ikke den, men jeg viser lige. Der er ikke Her nogen kugler i. Der er ikke nogen kugler i. som jeg kan se. Prøv lige. Ingen kugler. Ingen kugler. Men her, Nu gør den lige noget Evertone. der er et specielt hylster her. Som I kan se. Prøv lige. Det er fordi, vi er i lyset. Der. Der er det hul. Der kan jeg lige fylde lidt kugler i. Han følger nogle kugler. Kugler, han også har fået. Det klipper vi bare lige fra, ikke også? Det er lige mig. Vi klipper det bare. Jo. Vi behøver det bare. Jo. Ja, Ja. ja. Så hælder jeg lille kugler ned i det der hul der. Vi siger, at det var nok kugler. Så er der sådan en fjeder her, man trækker tilbage. Hold lige det der her med stille med. Yeah. En fjeder. Så sætter man den fast der. Så holder man lige heroppe. Og så ryster man. What the Ja, det er du virkelig dygtig til. fail, man. En fejl. Så, se. Nu kommer der kugler. Så lukker jeg bare lige her. Se, kugler der. Godt. Og så ned i magasin, eller ind i kammeret. Og De kan se det, de kan se det. skal vi sigte med dem også? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Kan vi ikke? Nej. Jo, hvis vi sætter den ind her, så kan vi.
Ja, vi kan sigte med. Vi kan sigte. Og så... Ser det godt ud? Ja, kaboom! Hov. Så, det var et godt skud. Så laver jeg lige igen. Prøv lige filmen lidt frem. Så kan man se, når man gør det. Og ja. Og hvis I kigger derud, der kan I se en... En anden gave. Der kan I se en... Hov, der. Der er en, Jeg kan lige skyde det. der er en basketkøb. Og den har jeg faktisk også fået. Og så har jeg også fået en cykel. Skal jeg rende ud igennem vinduet og hente den? Nej. Nå, Eller det klipper vi måske bare fra. det er lige mig. Og den kommer måske med fra. Luk vinduet! Ned! Okay. Men ja. Og vi har jo... Vi har det... Og ja, vi skal nok bare sige farvel herfra, ja, måske. Nå ja, og en af mine venner, han giver os en intro. Intro. Og vi ved faktisk ikke helt, hvad han er i gang med at lave. Det er måske lidt en hemmelighed. Ja, det ved jeg. Jo, det tror jeg, det er. Det tror jeg også, det er. Vi lavede den her video lige for at vise lidt af hans gaver, og Det kan også være, at vi gør lidt på søndag, fordi der får han flere gaver. der får jeg flere gaver. Så var det jo. Ja. Men skal vi bare takke... Jeg har en god afslutning. Tak for Showlol.dk i dag.